Albertslund Kommune ligger i Region Hovedstaden på Sjælland, cirka 15 km vest for København. Med sine ca. 28.000 indbyggere på ca. 23 kvadratkilometer er kommunen en grøn forstad til hovedstaden. Byen Albertslund er en planlagt forstad, opført i 1960'erne og 70'erne, kendt for sine lavhuse og indarbejdede grønne områder. Kommunen fremhæver selv, at der er fantastiske rammer for børn, grønnere end de fleste steder, og masser af kunst, kultur og fællesskaber. Dette giver Albertslund en børne- og familievenlig profil og et aktivt bymiljø. Området bestod oprindeligt af landbrugs- og landsbyområder, Hersted Øster, Hersted Vester, Vridsløslille og Risby. Byen og kommunen har navn efter den gamle gård Albertslund, opkaldt efter den franske grev Albert de Raut de Ramsaut de Tortenval. Gårdens jorder blev omdannet til Albertslund Syd i 1960'erne. I 1963 åbnede Albertslund station på S-toglinjen, og den nye by begyndte at vokse op omkring stationen. Efter kommunalreform blev den samlede kommune navngivet Albertslund i 1963. Før navneændringen hed kommunen officielt Hersted Øster Hersted Vester, men i praksis kaldte man den Herstedernes Kommune. Almene boligområder som Hyllemarken og Hedemarken blev opført, og Albertslund voksede hurtigt til en moderne forstad. Albertslund har et aktivt kulturliv med flere institutioner og events. Et hovedtræk er Kroppedal Museum i Vridsløsemærle, i den vestlige del af kommunen, der kombinerer astronomi, arkæologi og lokal kulturhistorie. Museet har permanente udstillinger om astronom Ole Rømer og lokalhistorie. I kommunen afholdes også årligt en litteraturfestival på biblioteket Avisen Live omkring 21. juni, hvor forfattere, musikere og kunstnere mødes i teltfestival med oplæsning, musik, krokis og fællesspisning. Albertslund deltager desuden i den regionale Vestegnens Kulturuge, hvor lokale kunstnere, foreninger og institutioner byder på koncerter, udstillinger og fællesarrangementer. Offentlig kunst fylder også i Albertslund Kommunens kunstsamling rummer skulpturer, lysinstallationer, vægmalerier og andre kunstværker i byrummet. Eksempelvis er der store kunstinstallationer og skulpturværker rundt om i boligområderne og ved byens centre. Denne satsning gør kunsten let tilgængelig for alle borgere og besøgende. Albertslund er omkranset af og gennemskåret af flotte naturområder. Vestskoven dækker ca. 13 kvadratkilometer i kommunens nordlige del og er skabt i slutningen af 1960'erne som rekreativt skovområde efter fingerplanen. Her er plantet skov, søer og kunstige bakker. I Vestskoven finder man for eksempel den markante bakke Herstedhøje, op til 67 meter høj. Mange af bakkerne er skabt af overskudsjord fra byggeriet. Vestskoven rummer også heder og våde enge. Området er et yndet udflugtsmål. Fra Vestskoven fører net af stier for vandring og cykling. Tættere på bymidten løber store vejlåg gennem Kongsholmparken med græssende kvæg og anlagte søer. I Kongsholmparken ligger kunstige høje, for eksempel Høgsbjerget på 35 meter, og 2 søer, Tuholmsø og Vallensbæk Sø, anlagt efter Albertslund Syds opførelse. Mod syd breder Vallensbæk Mose sig ind i kommunen med moser og søer. Derudover er der små byparker og grønne områder overalt, for eksempel Biotopia, et naturreservat med søer ved parcelhusene, og Svinepytten, en lille dam i sydbyen. Albertslund har således en rigt blandet natur, fra byens kanaler og parker til store skove og ådale. Albertslund har et mix af erhverv og detailhandel i forstaden. Kommunens største virksomheder tæller FDB Coop Danmark og entreprenørfirmaet Kempen Lauritsen, som begge har hovedkontor her. Byen har ingen stor industri, men mange små og mellemstore virksomheder. Byudviklingen har været styret af planlægning, boligområder og erhverv er opdelt i felter. Omkring S-togstationen ligger Albertslund Centrum, byens kommercielle knudepunkt med åbne gågader, butikker, caféer, uddannelses- og kulturinstitutioner, samt mange arbejdspladser. For turister og besøgende byder Albertslund primært på natur- og kulturattraktioner. Udover Kroppedal Museum er det især de grønne områder, der tiltrækker besøgende, for eksempel vandreture i Vestskoven, eller oplevelser ved et af de mange fest- og kulturområder, som Kulturpladsen ved Rådhussøen og de åbne torve. Detailhandlen knytter sig primært til bymidten omkring Albertslund Centrum. Der findes også lokale butikker og service i kvartererne, men de fleste store indkøb foregår i centrum eller i nabobyerne.
Albertslund er godt forbundet med det øvrige Storkøbenhavn. S2 betjener byen. Linje B til Albertslund station, som ligger centralt i kommunen. Stationen binder Albertslund sammen med København på få minutter, og selve bymidten ved stationen fungerer som et trafikalt knudepunkt. Mod syd afgrænses kommunen af motorvejen E20, Holbæk-motorvejen og Roskildevej. Hovedvej 192 løber gennem Albertslund Syd. Flere øvrige motorvejsforbindelser, Ring 3 og Roskildevej, er let tilgængelige, så bilen kan komme hurtigt ind mod København eller ud af byområdet. Cykelstinettet i Albertslund er særligt godt udbygget. Den første supercykelsti i hovedstadsområdet, Albertslundruten, løber hele vejen fra Ring 4 i Albertslund til Vesterport i Københavns centrum, 17,5 kilometer. Der er også mange lokale cykelstier mellem boligområder og grønne områder. Derudover kører kommunale og regionale buslinjer gennem Albertslund, og de fleste veje er udstyret med gang- og cykelbaner. Tilsammen sikrer dette, at man kan færdes nemt, om det er med tog, bus, bil eller cykel. Albertslund har et alsidigt boligudbud, fra høje boligblokke i Albertslund Syd til rækkehuse og parcelhuse i for eksempel Hedemarken. Mange områder er almene boligforeninger, andre er private byggefelter. Kommunen rummer flere folkeskoler, som Roholm, Hyldager og Teglmosen. Og for de unge findes ungdomsuddannelser, som Albertslund Gymnasium. Et særligt træk er Danmarks Internationale Kollegium, et prisbelønnet kollegium for studerende, kendt for sit moderne arkitektoniske design. Hverdagslivet i Albertslund er præget af mangfoldige fritids- og sportsfaciliteter. Kultur- og foreningsliv samles ofte ved biblioteket, kulturhuset og i idrætsanlæggene, som svømmehal og sportscentre. Der er også dagsinstitutioner og skoler i alle lokalområder, hvilket gør Albertslund familievenlig. Grønnere områder og stier binder boligområderne sammen, så beboerne let kan gå eller cykle til skole, indkøb og naturoplevelser. Denne kombination af rolige boligområder, masser af stisystemer og lokale fællesskaber giver Albertslund en tryg og moderne hverdag. Albertslund viser sig som en attraktiv kombination af natur og byliv. Byen tilbyder både fredelige grønne åndehuller og et aktivt forstadsliv med kultur og fællesskab. Der er mange gode grunde til at være vild med Albertslund. Fantastiske grønne omgivelser, et rigt kulturliv og stærke lokalsamfund, både for børn og voksne. Byens historie som planlagt forstad har givet et moderne udgangspunkt, men nye byudviklingsplaner sikrer fortsat vækst og fornyelse. Alt i alt præsenterer Albertslund sig som et attraktivt sted at bo og besøge. En bæredygtig by med fokus på børn, miljø og fællesskab, som det også understreges i kommunens vision.